Velkommen til ugens ord. Jeg står her ved indkørslen til Pottemagerens Hus, hvor vi den forgangne weekend har haft et herligt bede- og faste stævne, og hvor vi forude har liggende et profetisk stævne med Anders Ova. Det er den sidste weekend her i februar måned, begyndende allerede torsdag aften og fredag, lørdag og søndag. Hvis du overhovedet kan komme og være med her på Pottemagerens Hus, Lykkes Kærevej 15, 6670 Holsted mellem Kolding og Esbjerg, så kom endelig. Eller beslut dig allerede nu at få fat i de CD'er, som vil blive lavet fra stævnet med Anders Ova om den voldsomme tid, vi lever i, set i lyset af Guds ord. Og jeg må bare sige, at jeg er overbevist om, at Gud skriver historie i disse dage. Og at du og jeg, vi indbydes af Gud til at være med i den historieskrivning. Og det vil jeg gerne bruge nogle minutter på at sætte lidt ord på. Når vi kigger tilbage på historien, så kan vi godt se, at der har været stille perioder, og så har der været nogle markante tidspunkter, hvor der pludselig er sket noget meget voldsomt. Tænk på verdenskrigene, vi har haft. Tænk på staten Israels genoprettelse i 1948. Tænk på Jerusalems genforening, som der egentlig stadig giver genklang. Selvom den blev forenet i 67, så forsøger nationerne og tidsånden stadigvæk at tvinge Israel til at dele den hovedstad, som aldrig har været nogen andens hovedstad end jøderne. Aldrig har nogen anden haft den som hovedstad, og det vil den forblive. Så det var også et markant tidspunkt i 67, og for 20 år siden, der husker vi de dramatiske øjeblikke, da vi inde i vores stuer så Berlinmuren begyndte at falde sammen, fordi at kommunismens åg var brudt, og i Jesu Kristi navn, så blev der pludselig frihed, og jøderne kunne rejse ud og hjem til Israel, og evangeliet kunne på en ny og endnu fyldigere måde nå ind bag det tidligere jerntæppe. Jeg er overbevist om, kære ven, som der ser og hører dette, at netop i disse dage, også mens du ser dette, at der sker der dramatiske situationer i den arabiske muslimske verden, som der tåler sammenligning med kommunismens fald og Berlinmurens forsvinden. Jeg kan ikke stå her, for den indsigt har Gud ikke givet mig, så skal jeg heller ikke forsøge at stå og påstå noget og forudsige noget. Jeg ved bare, at det, der begyndte i Tunis for nogle få uger siden, og siden har rullet videre, og i øjeblikket er i fuld gang med at revolutionere Egypten, at det er ikke menneskeværk, det er ikke tilfældighederne, men at det er ganske enkelt endnu et voldsomt indgreb fra himmelen af ned i vores verden. Det er Gud, der skriver historie. Og når jeg siger, at du og jeg egentlig er med og kan være med, så skyldes det, at hvis du vil bruge lidt tid og slå op i din Bibel i åbenbaringsbogen, den sidste bog i det nye testamente, og læs de første 5-6 vers i åbenbaringsbogen, det 8. kapitel, der finder du et alter i himlen, og på det alter, der er der guldskåle, og der på alteret i guldskålene, der er der røgelse, der er der ild, og der samles, står der, de helliges bønder. Og det er ikke englene, der taler om. De hellige, det er de mænd og kvinder, som har sat deres lid til Jesus Kristus. Det er os, der tror på ham som Guds søn. Det er vores bønder, vi kaldes de hellige. Det er vores bønder, der altid stiger op. Og selvom ikke vi synes, vi får svar på vores bønder her og nu, så bliver de gemt på dette alter. Og på et eller andet tidspunkt, så vil der være en reaktion og en virkning af disse bønder.
hvor der sker noget voldsomt. For der står, når Gud lader effekten og virkningen af de bønder komme her til jorden, så sker det, står der, med lyn og torden og buller og brag. Så har du bedt, og er du en forbeder, et menneske, der beder, så vil jeg gerne sige, så er du med til at skrive historie, så bruger Gud dig som også sin pen. Din og min bøn ligger der, bliver brugt der, han føjer til, og virkningen af dem ser vi i disse dage. Jeg kan ikke se, hvor vi bevæger os hen. Jeg tror, det er for hurtigt bare at klappe i vores små hænder og sige, wow, det her det er nok et opgør med islam. Det kunne være det modsatte. Det kunne være, at hvis Mubarak, og det er nok ikke længere et vist, det er kun et spørgsmål om hvornår, at han forsvinder, kunne det være, at Israel på deres lange, lange, lange grænse ind imod Egypten, pludselig har en islamisk stat med sharia-lovgivning, og som vil bryde fredspakten med Israel. Og derved at du pludselig får et vanvittigt islamisk Israels hadende regime inde i Egypten på den lange grænse til Israel, og som måske vil samarbejde med Hamas i Gaza, som også støder op til grænsen til Egypten. Så jeg kan kun sige, venner, det er voldsomt. Gud skriver historie, men én ting ved jeg. Gud er på tronen. Gud har ikke mistet overblikket. Der er ikke noget af det, der sker i disse dage, der er tilfældigt. Det er et resultat af de hellige bønder, som nu igen forvolder af årsag til, at Gud foretager et nyt indgreb i verdenshistorien, i den muslimske verden, i Mellemøsten, i dit og mit liv, eftersom at vi hænger sammen, alle sammen, og oliepriser, der går op og ned, og oliehaner, der bliver lukket og slukket osv., pludselig har en effekt på din radiator, på dit gulvvarme, på din bil og alt muligt andet. Så jeg må bare sige, at vi lever i spændende tider, og at det alt sammen har at gøre med, at vi dag for dag, styk for styk, bevæger os frem imod Jesu Kristi komme og de omvæltninger, der skal ske i Mellemøsten og i det hele taget, at Guds rige kommer. Så Gud skriver historie, åbenbaringsbogen, det 8. kapitel, læs versene og så tænk på, wow, mine bønner ligger jo også der. Og det er ikke bare for disse store omvæltninger, men når du og jeg, vi beder for vores familie, for vores kære, for vores barn, for vores dreng, for vores pige, og du synes ikke lige, at svaret måske kommer så hurtigt, som du har regnet med, så ligger din bøn gemt der, og på et eller andet tidspunkt, så vil de kære, så vil de situationer, som du har bedt for, ventet på svar på, så vil der også ske noget. Og det kan godt være, at det sker lidt kraftigt og lidt voldsomt, men det vil være til bedste for dem, ham eller hende, som du har bedt for. Så Gud velsigne dig til at være en, der kalder på Herren Jesus Kristus og er med til at skrive historie, både på den internationale scene, men også helt ned der, hvor vi taler om vores familie, vores naboer, vores venner, vores arbejdskammerater. Gud er en levende Gud. Gud er en god Gud. Han elsker dig. Han er for dig. Styrk dit fællesskab med ham. Vandre tæt med ham og opleve, at han er kommet, for at du skal have liv, og du skal have det i overflod. Hej hej herfra Pottemagerens hus.